Citytox møllefælder, 3 fælder i en pakke, med medfølgende lokkemad. Pak fælderne ud ved at fjerne plastemballagen. Buk derefter fælderne ifølge linjerne og rev dem langsomt fra hinanden. Åbn fælderne og fjern papiret, der sidder fast på klisteret. Drys nu en smule lokkemad ned på klisteret. Saml fælden og stil den med klisteret nedad eller på højkant.